Tag en dyb indånding. Gør det. For det har været en lang dag, i enden af en lang uge, i enden af en langt år, i enden af 90 lange år. Og jeg synes, du fortjener at slappe lidt af. Jeg vil foreslå, at du prøver at læne dig tilbage og sætter fødderne i jorden og mærker kontakten mellem fødderne og jorden. For jeg er nødt til at sige, at det her ikke bliver et stjerneforedrag. Det bliver mere et jordoplæg eller noget i den retning. Et oplæg om vigtigheden, om nødvendigheden af, at vi ikke politisk og videnskabeligt vender al opmærksomhed mod stjernerne, før vi har forstået jorden lidt bedre. Vi er samlet her i dag for at fejre Aarhus Universitets 90-års fødselsdag, eller det har vi gjort, er det et par uger nu efterhånden med de her oplæg. Og jeg må sige, at jeg er stolt og glad over at være ved Aarhus Universitet, for jeg er rigtig tiltrukket af mottoet i Aarhus Universitet. Det her med at være tæt på mulden, kan jeg meget bedre lide end den her opfordring til at kigge opad, udad, og se viden som sådan et lys, der kommer fra oven, som er indbygget i Københavns Universitets motto, det der er skrevet over vores frue kirke inde i København, ved Københavns Universitet. Min kollega Andreas Røbstorff har i et oplæg for nogle år siden, han har sammenlignet de her to mottoer og påpeget, at forskellen jo er en forskellen imellem en jysk bondefornuft, det der med at rode i jorden, Aarhus Universitet, ikke? Og så Københavns Universitet, det store kosmopolitiske universitet, der repræsenterer storbyen, men også oplysningstiden og hele det der ideen om, at viden er noget, der er gudsgivet, noget, der kommer fra oven. Jeg synes, vi lever i en tid, hvor vi har brug for begge dele, det der med både at kigge opad og kigge nedad. Men i det her oplæg har jeg tænkt, at jeg vil prøve at forsvare en jordbunden logik. Oplægget det vokser ud af et forskningsprojekt, som hedder AURA, Aarhus University Research on the Anthropocene, som jeg har været med i de sidste 5 år. Det er et tværfagligt projekt, finansieret af Danmarks Grundforskningsfond, som er bygget op omkring et såkaldt Niels Bohr-professorat for professor Anna Ting, som er professor ved University of California i Santa Cruz. Og det består af, det er et forsøg på, kan man sige, at få antropologer og biologer til at snakke sammen. For antropologer og biologer har mange ting til fælles. Mindst to. Og den ene er, at begge fag vokser ud af og har som en central del af sin metodik feltarbejdet. Altså ideen om, at man går ud og observerer ting og sager, og så kommer hjem og prøver at finde ud af, hvad det egentlig var for noget. Og så er de begge to af meget forskellige veje i de seneste par år blevet opmærksomme på, har erkendt, at ingen af fagene længere kan forstå deres eget forskningsobjekt. Tag for eksempel antropologien, studiet af mennesket. Ikke? Vi har, også antropologer har inden for de seneste par år, begyndt at interessere sig for, hvad det der er, hvad er det for nogle relationer, vi mennesker har til ikke-menneskelige arter, og har erkendt, og det, man kan sige, den drejning der er en erkendelse af, at mennesket måske ikke er så unikt, som vi forestillede os. Mange af de ting og mange af de kompetencer eller evner, som antropologer indtil for ikke særlig længe siden mente var helt specielle for mennesket, sprog, kultur, redskabsbrug, er noget, som andre arter også har. Og hvis mennesket er et socialt væsen, det kan vi jo godt lide at fortælle os selv inden for både humaniora og samfundsvidenskab, så er vi heller ikke de eneste. Som min kollega Anna Ting siger, så er det underligt, hvordan det nogensinde er faldet nogen ind, at mennesker er de eneste sociale væsener. Fordi hvis det sociale består i at have en relation til skabninger, som betyder noget for en selv, for ens livsopretholdelse, det er det, englænderne kalder significant others, kan man sige, så er alle væsener sociale, både i deres relation til os mennesker,
men også i deres relation til hinanden. Den her multispecies-drejning, eller ja, kan man kalde det multispecies-turn, er del af en større drejning i både i humaniora og i samfundsfag. Nogen kalder det, jeg tror, den har noget at gøre med the material turn, det her med, at teknologi også spiller en rolle. Det er meget relevant her, hvor vi er på studiet for STS, ikke? Og også det, man kunne kalde the non-human turn, som er sådan en drejning fra at sige, hvad sker der, hvis mennesket ikke er det eneste, der har agens til eksempelvis. Så det er en kan man sige, det er en drejning, som er med til at implodere skellet mellem det menneskelige og det ikke-menneskelige. Men det interessante er for os i Aura, er, at det her opgør med det, man kunne kalde human exceptionalism, altså det, at vi mennesker skulle være noget helt særligt, og kan studeres i isolation fra alle andre, fra for eksempel fra den naturlige verden omkring os, den er faktisk også en erkendelse, som man er kommet til i naturvidenskaben. For menneskeskabte miljøpåvirkninger har jo gjort biologerne opmærksomme på, at de ikke længere kan beskrive naturlige mekanismer og dynamikker, uden også at inddrage den menneskelige verden. På godt og ondt er vi mennesker også viklet ind i naturen, kan man sige, og det udtrykker man nogle gange med begrebet the anthropocene eller det antropocene. Det her det er mit bud på en definition. Det findes ikke i den store danske ordbog online, så jeg har sendt et bud ind. Jeg ved ikke, om det er kommet med endnu. Jeg tjekkede for et par måneder siden, det ikke kom, der var det ikke med. Men det er i hvert fald, antropos betyder menneske, ikke sandt? Og sen, det har man også i holocen, den tid, vi indtil videre lever i, som betyder ny tid eller noget i den retning. Og begrebet peger, det er et begreb, der er foreslået af geologer, i et forsøg på at pege på, at der er sket på et eller andet tidspunkt, det skændes med om, hvornår det lige var, er der sket en radikal forandring i jordens historie, altså et skift til, at det nu er mennesket, der er den dominerende naturkraft. Studiet af det antropocene er, i den forstand kan man sige, studiet af, hvordan vi mennesker påvirker verden. Men den her indsigt, og det er det, der er interessant for mig, det er, at den indsigt, at vi påvirker verden, er jo kommet på samme tid, hen over samme periode siden år 2000 eller noget i den retning, hvor vi i stigende grad er begyndt at være opmærksom på, hvor meget naturen påvirker os mennesker. For os i Aura at det her med at studere det antropocene eller i det antropocene, det er sådan en udfordring, en opfordring, kunne man sige, til at forsøge at forstå verden med nye dobbelte briller. Altså, ja, vi mennesker påvirker naturen, men vi gør det på måder, som vi ikke selv har styr på. Altså, tænk på global opvarmning til eksempelvis. Og ja, vi mennesker påvirker naturen, men vi gør det ikke alene. Vi gør det også i komplekse sammenhæng med andre arter, med køer og grise til eksempelvis, som jo udleder metan, eller med resistente bakterier, som responderer på vores brug af antibiotika, eller invasive arter, som responderer til på den måde, vi håndterer miljøet på, eller ikke håndterer det. Ironien er, at mennesketid, det antropocene, er en tid uden menneskelig kontrol på mange måder. Det er en tid uden enerådig menneskelig agens. Altså mennesketid er slet ikke en tid, som mennesker bestemmer ret meget over. Vi kan jo prøve, men vi gør det ikke. We're not doing a good job. Så hvis jeg nu skulle samle de her to ting i én, så kunne man sige, at det antropocene er en multispecies event af utilsigtede konsekvenser. Det er en tid, hvor vi godt nok leder CO2 ud i atmosfæren, men hvor effekten af den mængde CO2, vi leder ud, er en effekt, vi ikke kan kontrollere. Vi kan godt kontrollere, hvad vi udleder, men vi kontrollerer ikke effekten, fordi den mængde CO2, der er i atmosfæren, genererer storme, så vi hverken kan forudsige eller er særlig gode til at gøre noget ved. Så vi lever også i en tid, hvor vores store teknologiske påvirkning af omverdenen er koblet sammen med en stigende indsigt i, at bakterierne i vores tarmsystem, i vores svælg, i vores mund og i vores tarme, har en stor indvirkning på vores søvn, vores sind og vores fysik. Så det er altså ikke kun naturen, der er ny i det antropocene. Jeg synes, vi synes, og det er det, der er udfordringen for humaniora, ikke sandt? Det er, at vi også skal genforstå, hvad det vil sige at være menneske. For vi er ikke dem, vi troede, vi var i humanvidenskab, indtil bare for få år siden, altså kulturvæsener,
adskilt fra naturen, styret bare fri vilje. Det er vi også, men vi er også mere. Og vi er heller ikke dem, man ofte sagde, vi var i naturvidenskaben. Altså, jeg hørte det der med styret af vores stenalderhjerner, eller af vores biologi, eller vores hormoner, eller feromoner, eller hvad det nu er. Hensigns hen der, synes jeg er lidt kedelig og gamle debat om, hvad vi er mest styret af, som er sådan en efterfølger, kan man sige, den gamle debat om arv og miljø, synes jeg, vi er et meget mere spændende sted, men også et mere utilsigtet sted, et mere uhyggeligt sted, unheimlich, kalder Freud det, ikke? Sådan et sted, hvor vi er opløst i den natur, som vi konstant også er med til at producere sammen med alle de arter, der følger med os. Det antropocene markerer derfor ikke bare en miljøkrise eller en klimakrise, det markerer også en forståelseskrise, synes jeg. Og en forståelseskrise, som er speciel for det her, den her institution, et universitetssystem, som jo er opbygget siden Humboldt-brødrene i en adskillelse, i en skarp adskillelse mellem de fag, der studerer naturen, og de fag, der studerer mennesket. Så hvordan, det er jo det, vi alle sammen bliver opfordret til at være tværfaglige, men hvordan gør vi det egentlig? Tværfaglige, ja, men hvordan? Det er det, vi har prøvet at lege med i Aura. Fordi vores udgangspunkt er, at det antropocene bliver givet til os. Ideen om, at vi påvirker verden omkring os på utallige måder, bliver givet til os i grafer, i modeller, i big data, i computersimulationer. Og det er jo godt nok, men udgangspunktet i Aura, og det er derfor, vi har prøvet at samle antropologer og biologer sammen, det er, at grafer er nødt til at blive suppleret af noget andet, nemlig af historier, som genereres i feltobservationer, det vil sige empiriske observationer af sociale relationer. Både dem mennesker har med hinanden, dem mennesker har med dyr og andre ikke-menneskelige væsener, og dem de ikke-menneskelige væsener har med sig selv og hinanden. Og det åbner, synes vi, for et nyt felt, og jeg ved ikke, hvad navn man skulle give det felt, men jeg har prøvet her en ny socioøkologisk historie, en ny mellemartslig antropologi, en ny kulturhistorisk biologi, en ny slags science fiction. Og jeg ved ikke, har I set den der Interstellar? Jeg elsker den. Jeg synes, det er en fantastisk film. I Interstellar er jorden jo bukket under for miljøkatastrofer, og i fødevaremangel og ødelæggelser generelt, så arbejder NASA i en lille silo på at lave et fartøj, som kan slynge et lille mandskab ud af vores galakse ud til i jagten på en planet 2, Earth 2. Ikke? Og det skal de, fordi der pludselig er opstået af unheimlige årsager et sort hul i nærheden af jorden. Og jeg skal ikke, hvis I ikke har set filmen, så skal jeg ikke afsløre, hvad det sorte hul går ud på, men jeg kan sige, at det har noget med spøgelser at gøre. Det er nemlig lidt unheimligt, det der. Jeg elsker den film, fordi det er et studie i at vide og undres. Men jeg hader den også, fordi jeg hader dens præmis. Jeg ved ikke, om I kan se det der. Mankind was born on earth. It was never meant to die here. Den præmis hader jeg, fordi vi er født til at dø her. There is no planet 2. Hvem er det nu, der siger det? Det er miljøbevægelsen, ikke? Vi har brug for... Hvem er det? Nå. There's no planet 2. Jeg tror, det er det ikke World Wildlife Fund og Greenpeace? No. Ja. Men jeg synes, at det her gav anledning til at tænke over, at vi har brug for en mere earthbound research, mere grounded research, en mere jordbunden sådan forskning, som godt nok, det er fint nok, eventyret ligger sikkert ude mellem stjernerne, det skal jeg ikke afvise. Men det ligger altså lige så meget mellem tæerne, og det er jo derfor, jeg håber, I stadigvæk har fødderne plantet på jorden og en eller anden slags... Fordi det er det her handler om. Jeg synes, vi skal lære at vidundres. Vidundre, det kommer af germansk, tror jeg. Undres, vidder, at undres ved. Ikke? Men betyder også noget andet. Det har en dobbelt betydning, ikke? Fordi vidunder, det er jo sådan noget lidt mirakuløst-agtigt. Ikke? Og den betydning af vidundre er jo uleset i en videnskab, som har travlt med og er forgabt i data i laboratorier og modeller og på forskningsbevillinger og sådan noget.
Det antropocene, synes vi, genintroducerer muligheden for at se på det vidunderlige på en ny måde. Fordi feltbiologer og feltantropologer deler også det her med at være rejsende. Og jeg skal da ikke sige, at vi er de eneste. Hvis I kommer fra andre fag, så må I da gerne være med, hvis I har lyst. Er rejsende i det vidunderlige verden. Altså de mysterier, vi undres ved, og som vi måske ikke har noget svar på. Jeg elsker David Attenborough og hans programmer, fordi når han fortæller om et eller andet fænomen, det kunne være, hvorfor surfer delfiner på bølger? Eller hvorfor samles hvidhvaler i store flokke uden for paringssæsonen og tilsyneladende uden at være på jagt efter føde? Så siger han de forløsende ord, we simply don't know why they do it. Er det ikke? Jeg elsker det. Vi ved ikke hvorfor. Findes der nogle bedre ord i videnskaben, det der med at ikke vide hvorfor? Altså det er jo det der med at ture vidundres, synes jeg. Og det er det, vi prøver at gøre. Jeg vil fortælle jer to fabler, det er I jo blevet lovet. I er blevet lovet en fabel, men I får to om krokodiller. En fra Papua. Ja, de er faktisk begge to fra Papua, men en er meget specifik for Papua, og den anden er en mere generel en. Første får I før pausen, næste får I efter pausen. En fabel er jo en fortælling om dyr, der ligner eller opfører sig lidt som mennesker. Fortællinger, der tit har en moral, ikke? Har tit en moralsk slutning. Den behøver ikke være så gennemskuelig, så entydig, men der er en eller anden moral i, ikke? Jeg vil kalde de to fabler, I skal høre om, jeg vil kalde dem videnskabelige fabler. Det er et begreb, jeg har fra en filosof, der hedder Vinciane Desprez. Og for hende er videnskabelige fabler ikke naive historier, som videnskaben ligesom kunne fortælle en bedre version af. Det er tværtimod af videnskabelige fabler, det er historier om, hvor svært det egentlig er at vide, hvorfor dyr gør, som de gør. Og ikke kun dyr, alle levende væsener, hvorfor de gør, som de gør. Og hvor svært det egentlig er at opretholde adskillelsen mellem mennesker og dyr. Imellem natur og kultur, kunne man sige. Animisme, det er en slags tilgang til verden, der er fuld med fabler, kunne man sige. Ikke? Der er fabler om den her gråzone mellem dyr og mennesker, hvor det ene kan blive til noget andet på underlige måder. Og det er fabler, den første fabel, det er en fabel af den slags. Men vi lever også i en tid, og det er jo det, jeg prøver med det der med antropocene, hvorfor det tiltrækker mig. Det er jo, fordi det også er en tid, hvor naturvidenskaben og humanvidenskaben, vi alle sammen er i gang med, og vores industri og så videre, er i gang med at opløse også det skarpe skel imellem, hvad der tilhører menneske, hvilke fænomener tilhører den menneskelige verden, og hvilke fænomener tilhører den naturlige verden. Det er jo en adskillelse, vi har lært os selv, især på universitetet, at have i de sidste 200 år. Men vi glemmer tit, synes jeg, i den her adskillelse, hvor vigtige dyr egentlig er i vores fortælling om os selv. Claude Lévi-Strauss, han er en kendt fransk antropolog. Og han fortæller, hvor forskelligt spanierne og de indfødte i Vestindien forstod den fremmede, dengang de mødtes efter opdagelsen af den nye verden i slutningen af 1400-tallet. Kort i årene efter opdagelsen, så sendte spanierne den romerske gejstlige inkvisition til den nye verden. Og inkvisitionens opgave var at finde ud af, om indianerne havde en sjæl. Fordi havde de en sjæl, så var de inden for frelsens rækkevidde. Og så var de dermed mennesker, ikke? Så tilhørte de den gudskabte verden, og var derfor muligt, at de kunne komme tilbage til Guds verden, selvom de var ikke var kristne, ikke? Havde de ikke nogen sjæl, så var de jo dyr, og derfor ville drabet på indfødte ikke være noget moralsk problem. Inkvisitionen fandt ud af, at de ingen sjæl havde, og vi kender alle sammen resultatet. Det, som Lévi-Strauss fortæller, det er, at man kan sige, at spanierne havde en samfundsvidenskabelig tilgang, en teologisk, det er jo teologer, der skulle afgøre, at det her dyr eller mennesker. Indianerne i mellemtiden havde en naturvidenskabelig tilgang, fortæller Claude Lévi-Strauss. Han siger nemlig, at indianerne havde travlt med at koge spaniere, fordi de ville finde ud af, om kroppen efter at være blevet kogt, efter spanierne var død, ville gå i forrådnelse, ligesom almindelige kroppe.
Så deres problem var ikke, om de her spanier havde en sjæl, om en fremmed havde en sjæl. Deres problem var, havde de en krop? Og var den krop af samme konstitution som indianernes, eller var de en slags ånd? Og for Lévi-Strauss er det her med, det er jo et stort opgave, han siger, men det i virkeligheden, at det er de primitive, såkaldt primitive, der er naturvidenskabelige. De har en science of the concrete, siger han, men det er ikke det, der er vigtigt her. Det er bare for at sige, at det, som spanierne gør, og det, som de vestindiske indianer gjorde, var jo at prøve at forstå den anden igennem enten, hvad er adskillelsen mellem mennesker og dyr, eller hvad er adskillelsen mellem mennesker og ånder. Og det er det, vi alle sammen gør. Vi tilgår alle sammen, hvad enten vi er sydamerikanske animister eller vestlige moderne, så tilgår vi den anden, altså hvad det vil sige at være menneske, og hvor går grænsen mellem det menneske, som vi er, og andre slags, eller mellem mennesker og dyr. Det tilgår vi gennem det her, enten mellem hvad dyr er, eller hvad ånder er. Og det, som Lévi-Strauss gør, det er, at han siger, at det vidunderlige, det jeg har kaldt det vidunderlige, han kalder det ikke det, han kalder det noget andet, men at det vidunderlige forstanden, altså det der, vi undres ved og gerne vil vide mere om, at det er jo lige så tilgængeligt igennem naturvidenskabelige metoder, koning, dissekering osv., som det er af samfundsvidenskabelige, teologiske eller filosofiske metoder. Og den her, det som han ser som den store skelne mellem dem, der er ude, de primitive og os, synes jeg er jo en, der er blevet opløst, fordi vi, mener jeg, det antropocene, tildeler jo i høj grad, synes jeg, os og en form for animisme. Altså, verden er blevet mere eksotisk, fordi at den er blevet mindre genkendelig. At der introduceres i hele det her med det antropocene, synes jeg, en form for ny animisme. Erik Nisse siger det, jeg er stjålet fra hvad hedder han, en, der hedder Vivias de Castro, men det behøver I jo ikke at vide. Det er det, jeg vil prøve at fortælle om, hvordan det antropocene genintroducerer det vidunderlige, det animistiske på nogle måder, som måske ikke er forventelige. Nå. Her kommer fabel 1. Den handler om saltvandskrokodiller i Papua. Sammen med Anna Ting har jeg i de sidste par år interesseret mig for de her krokodiller, og mere bestemt for de her saltvandskrokodiller, og mere bestemt for de saltvandskrokodiller, som angriber og spiser, dræber mennesker. Saltvandskrokodiller er den største nulevende art af krokodiller, og det er også deres skind, som samtidig er den mest værdifulde. Siden 2014 er vi taget ud til den her del af Indonesien, det er den, der hedder Papua, i den østlige del. Blandt andet for at tale med folk om krokodiller, især om de krokodiller, der angriber mennesker. Det her er Atalina og Markus. En dag for cirka 8 år siden havde de været ude og plante cassava og kokosnødder i deres have. Deres have ligger på grænsen til sådan en mangrovesump, og på vej hjem der om eftermiddagen, så foreslår Markus, at de lige stopper ved mangrovesumpens kant og leder efter snegle, så de har noget at tage med hjem til middagsmad. Atalina gider ikke rigtigt, men hun lader sig overtale, og efter de har samlet snegle et stykke tid, vil hun lige vaske. Sneglene finder man ved, at man har bare til, og så mærker man ned i mudder. Man skår i vand, ikke? Og så mudder man, så mærker man. Og der var en der, så kan man tage sneglene op. Nå. Så vil hun lige, det får hun mudderfødder af, hun vil lige vaske sine fødder, efter de havde samlet snegle nok til at få noget at spise, så de kunne tage hjem. Og da hun gør det, så griber en krokodil pludselig fat i hendes ben og begynder at trække hende ud. Hun råber op, og Markus kommer løbende og holder fast i hende. Og så i et stykke tid trækker de lidt tov, kan man sige, ham og krokodilen med Atalina i midten. Indtil kødet på hendes læg begynder at løsne sig, og alt håb synes ude. Ikke? Pludselig hører Markus og Atalina så en fugl inde i skoven, og fuglen den råber, skrig, du skal bare skrige op. Og det gør han så, Markus. Han skriger i vildens sky, og krokodillen slipper, og Atalina bliver reddet, og hun kommer på klinik, hvor hun bliver syet op, og hendes læg er stadigvæk deform, og hun går med stok nu. Men det er som om den her episode, det mærkelige, der skete her, har bundet de to sammen. De normale ægtefæller i Indonesien ikke særlig hengivende over for hinanden. De er altså mega hengivende over for hinanden, de her to. Men samtidig undrer de sig også over, når man spørger dem, og tror jeg også for sig selv, når man ikke er der, hvad det egentlig var, der skete. Fordi, hvad var det for en fugl, der talte til dem? Markus selv mener, det er jo Gud. Men Atalina og Markus bor begge to i en del af verden, hvor dyr og mennesker altid har kunne indgå tætte relationer med hinanden.
antropologer kalder det her animisme. Det er jo det, jeg kaldte animisme før, ikke? Altså, mennesker og ånder kan optræde som dyr i dyreformer. Og i den her form kan de her dyr både beskytte og angribe andre mennesker. Og dyr, kan man sige, det er tæt forbundet til magi, til trolddom og til beskyttelse, ikke? Måske var fuglen en slags animistisk beskytter. Og det er jo bestemt en mulighed, fordi alle familier har beskytter under en eller anden slags, men de her mennesker er også kristne, og det er en moralsk skandale at snakke alt for højt om sådan noget, så det lod de være med. Men hvis fuglen var et mysterie, så var krokodillen et endnu større mysterie, for i denne her del af verden angriber krokodiller ikke mennesker. For 6.000 år siden tegnede forfædrene til Atalina og Markus billeder af krokodiller i hulerne i området her. Og da franske opdagelsesrejsende besøgte området i starten af 1800-tallet, så fandt de, at krokodillerne var skåret ud på masterne. Der var skåret sådan træfigurer af krokodiller ud på masterne af folks outrigger-kanoer. Vi tjekker tiden her. Og stadigvæk i dag, som I ser på billedet til højre, så bruger folk krokodiller som beskytterånder. Animisme betyder ikke, at man tror, at dyr og mennesker er det samme. Det betyder, at der er sådan en mellemartslig relation, som giver et slags handlerum i forskellen mellem mennesker og dyr. Krokodiller er blandt de dyrearter, som forfædrene enten kan besætte, tage bolig i, på samme måde som forfædrene kan tage bolig i mennesker eller i træfigurer. Og de her forfædrefigurer, krokodiller, ånder, er noget, som man giver mad, man giver dem betelnød og tobak og sådan noget, for at de kan beskytte ind til gengæld, ikke? Mod andre farlige dyr. Det er også muligt, at krokodiller kan blive besat af farlige ånder. Så krokodillen kan både være en beskyttsånd, og det kan også være en farlig ånd. Og det var bestemt mulighed her. Men det var en mulighed, som de afviste, fordi krokodiller gør ikke den slags. Indtil for 10 år siden var alle enige om, havde krokodiller ikke angrebet mennesker. Men så, i de sidste, er der gået 18 år siden da, siden år 2000, har der været 6 dødelige angreb. Udover det angreb på Ataline, som hun overlevede, og et angreb på en anden mand, også markeret med grøn der, så har der været 6 dødelige angreb i det her område. Og det er et lille område, der er måske 45.000 beboere i det her, så 6 virker ret voldsomt. Og det her område er ikke det eneste i Indonesien, der bøvler med krokodilleproblemer siden. Og 2000 er Indonesien faktisk det land i verden, der har flest dødelige angreb af krokodiller på mennesker. Og det er især saltvandskrokodiller. Der er 24 kendte arter af krokodiller, alligatorer og det, der hedder gavialer. 4 af dem, det er dem, jeg har streget under, hvis I kan se dem. 4 af dem lever i Indonesien, og en af dem er saltvandskrokodillen. Det er den den sidste understreget i det grønne felt der. Ikke? Især inde i den bugt, hvor Atalina bor, har angrebene haft stor betydning. Ingen tør længere dykke i vandet efter fisk eller søpølser, som ellers var den store indtægtskilde. Og folk som Atalina og Markus, de kigger misundeligt på de folk, der bor uden for mangroveområdet her, ude på de små koraløer ude foran. Dem, der er markeret med blåt her. Hvordan kan det være, at os, der er markeret med rødt her, de mayatalende folk, bliver overfaldet af krokodiller, mens alle de biaktalende folk, der bor ude på øerne, ikke gør. Det er mega snyd, synes folk inde i bugten, for de var indtil for nylig de politisk dominerende. Men så skete der noget i området. Der kom nemlig turister til området. Og turister kan ikke lide mangrovesumpe, de elsker hvide koral og sandøer, og de boede derfor især hos de biaktalende. Ikke hos Atalina og Markus og deres slags, men ude på de små øer, for at kigge på paradisfugle og for at kigge på de her fantastiske kalkstensformationer, som øerne tit har. Der kommer ca. 20.000 vestlige dykkerturister især til området, og de gør det, fordi det her område er blevet erklæret det mest biodiverse marine habitat i verden. Der er opdaget 90 nye arter, og det er et sted, som hvis man er scuba diver, det er et af de 10 steder i verden, man skal se, inden man dør.
Så det her sted er et fantastisk sted, som egentlig har modstået den globale opvarmning, som ellers har ramt koraller i det meste af verden. Verdens sidste paradis kalder turistbyråerne det. Men det er altså ikke et paradis for alle, fordi mens de her biakfolk høster alle indtægterne fra turisterne, så sidder de inde i bugten og bøvler med deres krokodiller. Hvorfor er det, at de får alle krokodilleangrebene? Atalina selv mistænker sin søster, fordi hun og søsteren har haft problemer omkring et fælles stykke land, som de arvede i fællesskab fra deres far, men de har ikke kunnet blive enige om, hvem der kunne få lov at dyrke det. Og det der er en velkendt ting, at søsteren kunne sagtens have hyret en troldmand til at besætte den krokodiller, så overfalde Atalina. Det er et kendt fænomen. Og det her med, at krokodiller ligesom kan blive besat af menneskeånder og så overfalde andre, bliver understøttet af folks naturbeskrivelser, den måde, de har set, hvordan krokodiller agerer på. De siger, at når krokodiller overfalder folk og laver det der frygtede death roll, kender I godt, ikke? Så holder de om dem, ligesom om man holdt folk i en omfavnelse. Når de så har dræbt mennesket, så siger de, at krokodillen placerer offeret på ryggen, ligesom folk herude gør, når de tager afgrøder med hjem fra marken i deres flettede kurve på ryggen. Og så putter krokodillen, hvad hedder det, offeret ind under en træstamme eller et eller andet, hvor krokodillen så lader offeret ligge indtil det er rådnet nok til at kunne spise. Og det er lidt ligesom man i den her del af verden putter sin mad ind i madskabet. Så der er noget unheimligt, noget et eller andet lighed mellem de krokodiller, når de angriber mennesker, og så mennesker selv. Og jeg ved godt, det giver både god mening, og så lyder det altså også lidt underligt, selvfølgelig. Men gør det. Fordi i de sidste 5 år eller et eller andet, er biologer blevet meget mere opmærksom på, hvor meget krokodiller faktisk ligner mennesker. Krokodiller er intelligente dyr. De jager, viser det sig, ofte kollektivt. Det har man ikke vidst før. Og de er også redskabsbrugere. Visse krokodillearter, som mokkere her fra Indien, og også nogle alligatorer, har vist, at de i fuglenes ynglesæson placerer grene på hovedet, og så ligger de og venter på, at fuglene kommer ned for at tage grenene til deres reder og spiser dem. Det vil sige, krokodiller har empati, folks. Det er ikke helt vildt. Det her. De er omsorgsfulde forældre, og de regulerer temperaturen i reden ved at tage blade af og på, og med den temperaturændring, som de laver, bestemmer de kønnet på krokodilleungerne, når de kommer ud. Og når de er klar til at blive klækket, kommunikerer ungerne med deres forældre, at nu er de klar, fordi så skal reden nemlig åbnes, så krokodillerne kan komme ud og komme i vandet. Man kan sige, at den her problemet med krokodiller og hvad den var og hvorfor den overfaldt, er egentlig både for biologer og for Atalina og Markus lige så meget problemet om, hvad det sociale er. Det er mysteriet om det sociale. Hvem er sociale med hvem og hvorfor? Jeg skal lige tjekke med tiden her, Tobias. Jeg har 2, 3, 4 minutter tilbage. Det er godt. I lang tid gav det god mening, hvorfor det var folk inde i bugten, der blev angrebet, og ikke de her biagtalende ude på de små øer herude. Men så skete der noget. I 2016 blev det første krokodilangreb uden for bugten registreret, og det var ikke et angreb på hvem som helst. Det var en russisk dykkerturist, som havde været ude at snorkle, og som var blevet angrebet og spist af en krokodille. Hans lig blev fløjet hjem og blev begravet, og i mellemtiden så holdt turistindustrien i det her område vejret for at se, om dykkerturisterne stadigvæk ville komme. Anna Ting og jeg, vi tog ud til den landsby, hvor russeren var blevet angrebet og spist, for at finde ud af, hvad der var sket, og det er et af mine sidste slides. Her var der forskellige handlinger. Nogle sagde, at det var naboen, som havde bestilt krokodillen, lidt ligesom Atalina, at det var en trolddomskrokodil. Ikke? Andre, som for eksempel Heskia, det var ham, der ejede det homestay, hvor russeren havde boet. Han sagde, at russeren var taget ud for at snorkle på et sted, hvor der før havde været en landsby. Og at hans virkelige formål med at snorkle i det område, var, at han ville stjæle nogle antikke tallerkener, som var sunket til bunds og magisk beskyttet området. Dem ville han så sælge hjemme i Rusland til en høj pris. Så det var forfædrene, ånderne, der bor i det her område, som havde iklædt sig krokodilledragter og havde overfaldet ham. Fordi i det her område
spekulerer alle hele tiden på, hvorfor pokker er det, at vesterlændingen kommer for at dykke her? Hvad de leder efter? Altså, det kan ikke bare være for at kigge på fisk. Hvor interessant kan det være? Hvorfor bliver de her i ugevis og dykker og dykker og dykker morgen, middag og aften? De må da være på jagt efter noget. Fordi in the first place, hvordan har de alle de penge? Altså, hvis folk ikke er på jagt efter penge hele tiden, hvordan bliver de så rige? Det her område er gennemsyret af sådan nogle forestillinger om, at vi er rige, fordi vi har taget noget fra dem. Og det her, kan man sige, bare var bare en version af det. Da russeren levede, der talte han hverken engelsk eller indonesisk, og jeg fatter ikke, hvordan han begik sig derude. Men efter han døde, så begyndte hans ånd at rumstere i den hytte, hvor han havde boet. Og Heskia, som ejer det her homestay, begyndte at sove der, fordi han var interesseret i at finde ud af, hvad han ville, hvad russeren ville, altså ånden ville. Ikke? Og det var heldigt, fordi efter han var død, kunne russeren pludselig flydende biak. Og de begyndte så at kommunikere. Nu sover Heskia slet ikke med sin kone mere. Han sover kun der for at kunne holde lange samtaler med russeren. Det her er graven, det sted, hvor den russiske ånd er blevet begravet, hvorfra den hele tiden kommer tilbage for at snakke med naboerne i området. I tænker sikkert, hvad, det er en meget fin historie, men hvad pokker har det med mig at gøre? Det er her, det antropocene kommer ind. For er det ikke netop, det var det, jeg påstod jo, i en tid, hvor naturvidenskaben fortæller os, at det der med, at det er på tide, vi opløser grænsen, at vi er nødt til at opløse grænsen mellem, hvad der er dyreverden og hvad der er menneskeverden, hvad der er kulturligt og hvad der er naturligt. En grænse, som vi ellers fået opbygget i de sidste 200 år. Ups. I dyrefabel 2, den efter pausen, får I vide for. Velkommen tilbage. Jeg skal nok sørge for, at I kommer afsted. 6:15. Det er dejligt, at I er stukket af. Hvis du i frustration over al min snak om magi, har brugt pausen på at google noget virkeligt, noget rigtigt om krokodiller i Papua, så er du sandsynligvis stødt på det her. I juli måned, og i år er jo, hvis I ikke vidste det, det varmeste El Niño år nogensinde, der var det her en stor nyhed. Det, der var sket til nyhedsmedierne, det var, at en gruppe landsbybeboere i Papua, lige uden for Sodom, havde angrebet og dræbt 300 krokodiller som hævn på, at en af landsbybeboerne var blevet overfaldet og spist af en krokodille. Nyheden gik verden rundt, og forargelsen var enorm. Altså forargelsen over, at folk kunne finde på at slå så mange krokodiller ihjel. Og i den her BBC-version af nyheden bliver dyrene beskrevet som dyr, der levede i a sanctuary, i et dyrereservat. Nå. Jeg skulle heldigvis til Indonesien i august, så jeg bestemte mig for at tage ud og finde ud af, hvad der var sket egentlig. Og det jeg fandt, det var ikke 300 krokodiller, der var blevet dræbt i et dyrereservat, men jeg fandt en krokodillefarm midt i en transmigrationslejr. Og jeg er lige nødt til at fortælle jer, hvad en transmigrationslejr er. Fra 1979 til 2015 var en central del af den indonesiske nationale politik at udflytte millioner af mennesker fra de tæt befolkede øer på Java, Bali og Madura ud til de mindre befolkede øer på Sumatra, Kalimantan og Papua også. På Papua, indtil det blev stoppet af den siddende præsident, så blev over en million mennesker flyttet ud til Papua. Og de kom jo især fra Java, og de blev flyttet ud som sådan et nationalt projekt. Meningen var, at de ligesom skulle udvikle, civilisere og homogenisere landet, sådan at man slap for separatistbevægelser og sådan noget. Siden 69, hvor Papua blev givet tilbage til Indonesien i en udemokratisk og mudret og kludret proces af styret af FN faktisk, så har Papua, den der del af Papua, der ligger der, den gule del, været en del af Indonesien. Ideen var altså at skabe sådan national civilisation og så videre, men virkeligheden var tit en anden. Kæmpe store områder af regnskov blev fældet. De transmigranter, der blev flyttet ud fra Java og Bali og de andre steder, lever
levede stort set i fattigdom alle sammen, for de blev jo transporteret ud til steder, som de ikke havde nogen jordisk forståelse for at kunne kultivere på nogen ordentlig måde. Det var jo helt andre områder, end dem, de var vant til på Java. Og det skabte tit konflikter mellem de javanesiske transmigranter og så de lokale, hvis land jo blev eksproprieret til de her projekter. Det var i en af de her trøstesløse transmigrationslejre, at overfaldet, det der overfald på de 300 krokodiller og på den mand, skete. Og det var en 48-årig mand, han var javaneser, han hed Sugito, som havde været i gang med der i juli måned at høste græs til sin ko. Og i forsøget på at høste det bedste græs, var han kravlet over hegnet ind til den lokale krokodillefarm. Og her var han blevet angrebet og overfaldet af en stor saltvandskrokodille, sandsynligvis en stor han. Der havde i flere år i det her område været protester mod den her farm, fordi den var så dårligt indhegnet, at når det regnede, og det området blev oversvømmet, det er sådan et lavtliggende sådan et, sumpområde, så kunne krokodillerne svømme hen over hegnet, og så lå de og solede sig på vejen her, hvor børnene, den vej, som børnene skulle bruge for at kunne komme i skole. Og det var rimelig utryghedsskabende. Men hvor kommer den her krokodillefarm så fra? Jo, farming og ranching af krokodiller startede i 1980'erne som et direkte resultat af CITES. Det er en international fredningsaftale, som prøver at regulere handlen med produkter fra vilde dyr og planter i et forsøg på at stoppe den illegale handel med de her produkter. Baggrunden har jo været, at op igennem 60'erne og 70'erne var den jagten på de her vilde dyr så stor, at mange vilde dyr var truede. I kender historien. Og for krokodiller var markedet jo især skind, som blev jaget og dræbt af mange lokale, fordi det var en god indtægtskilde. Mange af Atalina og Markus, de mennesker, jeg mødte før pausen, mange af deres familiemedlemmer var faktisk krokodillejæger i 70'erne og 80'erne. Og de her skind blev så solgt via forskellige mellemmænd til de store markeder, og det store marked for krokodilleskin var jo det italienske marked, og så markedet i Paris, som lavede dyre sko og tasker af krokodilleskin. Det var en verden af i går, nu kender vi en verden, hvor de her ting er reguleret, og det er især på grund af CITES, hvor krokodilleskin kun kan handles, hvis de har et certifikat. Og et certifikat, det er opstået ud fra det, der hedder CITES II-aftalen. Den tiltrådte i 1980'erne, hvor blandt andet Indonesien og Australien og et par enkelte andre lande fik lov til at farme krokodiller. Og ideen var, hvis vi nu etablerer farme for krokodiller, så vil, som kan opdrættes og skindet kan sælges på legal vis, så underminerer vi jo markedet for illegal jagt og handel. Og det var sådan set en succes. I 1987 åbnede en krokodillefarm i Sorong, som var finansieret af FAO, som er FN's fødevare- og landbrugsorganisation, i det forsøg, at de etablerede sådan en laboratoriefarm og en eksperimentel farm, hvor de eksperimenterede med, hvordan man kunne optimere opdrættet af krokodiller, sådan at man kunne gøre det her marked med opdrættet skind til et rentabelt marked. Og det blev faktisk så stor en succes, at flere andre krokodillefarme i området åbnede sig, og at jagten stort set stoppede i 90'erne. Og det er jo en god ting. I starten af 2000'erne var succesen så udbredt, at FAO bestemte, at nu lukkede de den her eksperimentelle farm. Og de krokodiller, der var tilbage på farmen, blev solgt til en privat krokodillefarm. Hvilken? Den her i transmigrationslejren. Så jeg skal lige sige, at den her krokodillefarm her, den hedder Mitra Lestari Abadi, og det betyder evig bæredygtig partner. Et rimelig dårligt navn til en krokodillefarm, som ikke engang kan finde ud af at sætte ordentligt hegn op. Men pointen, ironien kan man sige, det er, at denne her mand, Sugito, sandsynligvis blev spist, overfaldet og spist, af en FAO-finansieret, en FN-finansieret og FN-organiseret, støttet, sponsoreret krokodille. Hævndrab på de 300 krokodiller slet ikke var et hævndrab på en gruppe fredede krokodiller, som vi fik indtryk af i medierne. Det var en meget mere kompleks historie. Det var ikke en historie om stakkels krokodiller, som levede vildt i naturen, som var blevet dræbt her. Tværtimod var det en historie om
et urimeligt, godt nok et overgreb, men et overgreb på krokodiller, som bliver opdrættet som burhøns i cementkar som de her, på urimelig vis, synes jeg, midt i en transmigrationslejr, hvor folk fra Java lever under urimelige vilkår i et sumpet område fyldt med krokodiller, som er undsluppet fra farmen, og som til gengæld har flyttet den lokale befolkning, den lokale papuanske befolkning, i det her tilfælde de møgtalende folk, som Alfinus og hans kone Susanna her, er flyttet væk. Susanna bruger nu sin tid på at dyrke citrontræer til en lokal rig transmigrant, mens Alfinus bruger sin tid på at blive fuld på javanesisk risvin. Vi lever i en tid, synes jeg, i det antropocene. Det er en tid fyldt med gode intentioner, og fredning af krokodiller er jo en god intention og et godt formål, men det er jo et formål, som har utilsigtet urimelige vilkår for, altså skaber en masse urimelige og utilsigtede vilkår for en lang række forskellige slags mennesker og en lang række forskellige slags dyr, selv i den bedste hensigt. Og nu kan vi sådan set også samle lidt op på overgrebene, eller hvad hedder det, overfaldende krokodilleangrebene ude i bugten, fordi det var jo på grund af, at jagten stoppede i 90'erne, på grund af de der opdrættede farme, der opdrættede krokodiller. Det er på grund af, at jagten stoppede. Det gjorde den jo, fordi markedet, bunden gik ud af markedet på illegale skind, og så havde Artalina og Markus og deres familiemedlemmer ingen grund til at gå på jagt efter krokodiller længere. Det skete i 80'erne, og siden 80'erne har krokodillerne jo så kunne leve og vokse sig store. En saltvandskrokodille bliver kønsmoden efter ca. 16 år, når den er blevet ca. 3 meter. Sådan en krokodil som den her er måske 4,5-5 meter eller noget i den retning. Og det er jo klart, krokodiller er enormt gode til at formere sig. De vokser stødt, når de ikke bliver jaget. Og derfor, kan man sige, er krokodillerne i det her område nu store nok og mange nok til at kunne begynde at spise mennesker. Jeg ved ikke, om du er enig, men jeg synes da, at faveopdrættede menneskeædende krokodiller og forfædrekrokodiller, som er enablet af globale fredningstiltag, er illustrative eksempler på nogle af de utilsigtede, mellemartslige og utrygtskabende konsekvenser, som det antropocene også indebærer. Det er jo det, jeg prøvede at tale til i starten. Ikke? Det her er sådan et historisk diagram over naturen. Det kan man sige, det er et diagram over naturens udbredelse, altså om, hvordan vi er gået fra naturlige økosystemer til mere og mere landbrug osv. Og pilen, den markerer det, man kalder the great acceleration. Det er den store eksplosion af indvinding af land, af industrialisering, af urbanisering, der skete efter 2. verdenskrig. Og det er jo den, som kan man sige, har bragt os til det antropocene. Men der er en anden lille underlig slags land, en ny slags land, det er det, der hedder protected og recreational areas. Det er jo de landområder, der bliver fredet. De første fredningstiltag skete faktisk i kolonitiden i Sydafrika, men det store ikon for fredningsbevægelsen er jo Theodore Roosevelt, som med den her American Antiquities Act i 1906 skabte en hel masse fredede territorier i hele USA, og det har også udbredt sig til resten af verden. Så fredede arealer er jo nu noget, vi kender, og Papua, den del af Papua, hvor krokodillerne lever, er jo præcis sådan et. Man kan jo sige, at det oplæg, jeg har givet jer nu, det er jo et lille slags historie fra det her hjørne af det antropocene, og vi tænker jo ikke tit på fredede områder som menneskeskabte områder, fordi vi, tror jeg, godt kan lide ideen om, at fredede områder er uberørt natur. Men det er de jo ikke. Uberørt natur er en saga i det her område, eller i den her tid, ikke? Altså, den politiske beslutning at frede et område har jo også en masse konsekvenser, som rækker ud over det fredede område. En lov om ikke at gøre noget har faktisk også mellemartslige konsekvenser, og de krokodilleangreb, jeg nu har talt om, er jo, kan man sige, en slags konsekvens af en fredningspolitik, som ingen tilsigtede, men som alligevel har stor betydning for de mennesker, der nu skal leve med dem. Hvis I vil, så kunne man jo godt sige, at jeg har fortalt jer en indonesisk version af en historie, vi faktisk ret godt kender. En historie om udryddelse
fredning og utilsigtet genkomst, som skaber en hel masse problemer, en masse politisk strid. Ulven blev skudt, den sidste ulv blev skudt på kongelig befaling i 1813, og siden har vi jo levet i en tid med fredning og med utilsigtet genkomst, hvor natur og kulturhistorie bliver viklet ind i hinanden på nogle interessante måder, altså varulve og lille rødhætte med lille rødhætte og ulven og en masse af de her, det her kulturelle drivgods, vi nu har, er jo med til. Det er jo det, der informerer frygten, den naturlige frygt for ulve. Og jeg synes, at animismen er enormt bygget ind i vores forståelse af ulve. Thomas Hobbes, en af de store politiske teoretikere fra, jeg tror det er fra 1600-tallet, havde den her meget berømte sætning, at mennesket er en ulv mod mennesket. Det er jo en sætning, som er bygget ind i vores forståelse af, hvad politik er. Hvis der ikke er en social kontrakt, som binder, begrænser den dyriske natur, som vi er, så går det af pommeren til. Det er jo hele begrundelsen for at have en stat osv. Det er jo en idé om, at hvis staten ikke er der, så går det af pommeren til. Se bare amerikanske film om, hvad der sker, når staten kollapser efter atomkrigen. Så bliver vi alle sammen åbenbart kannibaler. Ikke? Så bliver vi alle sammen ulve mod hinanden. Hvis I har set Walking Dead, så ved I, hvad jeg mener. Ulve er jo blevet indrulleret i en hel masse forskellige diskurser, kunne man sige. En hel masse politiske splidspørgsmål, som jo deler en masse forskellige mennesker, både regionalt. Der er jo den her interessante forskel mellem, om man synes, ulve er en god idé. Det er meget afhængigt af, om man bor i Jylland, eller om man bor i en af de store byer. Hvis man bor i en af de store byer, som vi gør, synes man, ulve er en god ting. Hvis man bor på landet, synes man ikke, det er. Især den del af landet, hvor ulven er. Ikke? Og jeg bor i byen, jeg synes selvfølgelig, at jeg går ind for ulve, men jeg er også antropolog. Jeg vil gerne insistere på, at jeg er også nødt til at tage alvorligt de mennesker, der er bange for ulve. I Aura har vi arbejdet i Brande, et af de steder, hvor der er ulve, som del af et projekt om brunkul. Det er lige meget. Men der er man faktisk holdt op med at sætte børn ud i barnevognen, når de skal sove til middag. I en berettiget, ikke berettiget, jeg ved det ikke, frygt for, at de bliver spist af ulve. Man kan være enig eller uenig med, om det er en fornuftig ting, men verden har faktisk ændret sig i Brande, efter ulven er kommet. Ikke? Og det er jo den der, synes jeg, indsigt i, at den måde, hvorpå kulturhistorie og naturforandring vikler sig ind i hinanden i alle dele af verden, ikke bare i Papua, men også her, som jeg synes, min idé om min fortælling om krokodiller handler om. Hvis I spørger mig, hvad det mest uhyggelige dyr i det antropocene er, så er det faktisk hverken ulven eller krokodillen, så er det kyllingen. Der er på et hvert givet tidspunkt 20 milliarder kyllinger i de industrielle stalle i verden. Der er så mange, at kyllingen er måske signaturdyret for vores tid. Det er jo far for at overtage vores forståelse af, hvad fugl er. Og det er jo lidt i den her plakat, går ud på. I got your, den er fra Australien, ikke? You got your speed chickens, you got your swoopy chickens, you got your park chickens, ikke sandt? Men det er jo det der med, hvad er den stereotype? Hvad er prototypen på en fugl? Og når der er så mange, kyllinger, så synes jeg, der er et eller andet unheimligt, et eller andet uhyggeligt over så mange. En kylling er et sødt dyr, ikke? Men på et helt år bliver der i verden lavet 60 milliarder kyllinger. Det er jo fordi, kyllinger lever ikke så længe, så på et hvert givet tidspunkt er der 20, men hvis man ser hen over et år, så er det altså 60 milliarder kyllinger, der bliver produceret i verden. Ikke? Jeg synes, det er monstrøst. Og ikke fordi jeg er imod kyllinger. Jeg vil hellere spise kyllinger, jeg vil spise svin eller oksekød. Ikke? Den der, så den er jo viklet ind i det her. Men der er så mange kyllinger i verden nu, at kyllinger er, hvis man kigger på de øvre jordlag, så er kyllingeben det mest forekommende ben. Så når arkeologer skal grave ned i vores tid, så vil de tro, at det var kyllingerne, der dominerede verden, ikke? For der er kyllinger overalt. Det her, synes jeg, gør kyllingen mere skræmmende end krokodiller. Der er med andre ord nogle sammenhænge, altså imellem, hvad vi gør et sted og hvad vi gør et andet sted. Og, fordi, til eksempel, i de sidste 40 år er der forsvundet 40% af alle vilde dyr. Jeg taler ikke om dyrearter, men hvis man tæller, hvor mange dyr, der er i verden, så er 40% af dem forsvundet. Det kan godt være, at der er
mange dyrearter tilbage, men der er færre individer af hver dyreart. Det er i den samme tid, at 40% af alle landjord på jorden nu opdyrket, enten med landbrug eller med sådan noget intensivt skovplantage. Der er jo en sammenhæng mellem de her to fænomener. De hænger jo sammen. Vi taler meget om artsudryddelse, men hvis man kigger på, hvordan den nedgang af dyr er foregået, så er den meget ujævnt fordelt. I Sydamerika er 89% af alle dyr forsvundet i de sidste 40 år. Hvis den 90%, så er kun 10% tilbage. I Sydøstasien, der hvor krokodilhistorien er kommet fra, der er nedgangen 64%. Det bliver så opvejet af, at den nedgang slet ikke er så stor hos os i de sidste 40 år. Vi havde ikke så mange til at starte med, så derfor er nedgangen heller ikke så stor. Men det antropocene, kan man sige, er patchy. Det er et kludetæppe. Og krokodillerne er et udtryk for det her patchiness. Fordi på den ene side går det faktisk godt med saltvandskrokodillerne. Der er mange arter, der ikke går så godt for. Men saltvandskrokodillen går det faktisk godt for, siger man. Det er fordi, det går godt for den i Papua, i Indonesien og i Australien. Og i Papua Ny Guinea, Papua og Australien. Men den er forsvundet, saltvandskrokodillen er forsvundet fra, den er udryddet fra Filippinerne, fra Thailand, fra Laos, fra Vietnam, fra Kambodja, fra Kina. Der var der for ikke særlig lang tid siden saltvandskrokodiller, alle de der steder. Så man kan godt sige, at det går godt, men det er jo fordi, vi har lavet de her fredningstiltag på nogle bestemte steder. Ikke? Nå, verden er patchy. Det er kludetæppe, og det er den jo på tre måder. Økologisk, socioøkonomisk og ontologisk. Jeg tror godt, jeg kan overbevise jer om de to første. Selvfølgelig er den adskilt forskellige steder. Økologisk, der er slags, forskellige slags miljøer forskellige steder. Og socioøkonomisk er verden også forskellig i den rige og den fattige del af verden. Og min historie om fra Papua var faktisk på en historie om, for at fortælle om, hvordan patchy økologiske relationer spiller ind med patchy socioøkonomiske relationer. Men jeg har også prøvet at overbevise om, tror jeg nok, at verden er patchy ontologisk. Altså, at der er en sammenhæng imellem, hvordan vi forstår verden politisk osv. Altså, at vi ikke forstår verden på samme måde, at verden faktisk ikke er på samme måde alle steder. Jeg vil nu fortælle jer noget om global opvarmning og om hekseri, men jeg tror, jeg faktisk springer det over, fordi jeg vil gå tilbage til det, der egentlig er min egentlige pointe med det her. Det er, at, at global opvarmning, synes jeg, er interessant og sammenligneligt med de her krokodiller, fordi global opvarmning er en sammenblanding af det moralske og det politiske og det økologiske. Lidt ligesom krokodiller er. De her mennesker, som i Indonesien bliver overfaldet af krokodiller i deres egen forståelse, fordi at deres søskende er sure på dem, eller naboen er, eller forfædrene er, de kan man sige blander et økologisk, et miljømæssigt fænomen, der er blevet flere krokodiller, fordi der er jagt på dem, sammen med et moralsk problem. Hvorfor lige mig? Hvorfor lige nu? Global opvarmning, vi har hævet, er på samme måde et fænomen, som både er økologisk, miljømæssigt, politisk, moralsk. Den franske filosof Bruno Latour siger, at alle data, alle tal om global opvarmning, er på en gang objektive og moralske. Det er lidt ligesom, siger han, hvis man er på en bus, og så kigger man på, man ser en mand, der er ved at sætte sig oven på en baby, som ligger på et sæde. Og så vil man måske sige, der ligger en baby. Og man kan jo sige, det er objektivt set rigtigt, der ligger en baby. Men det er jo ikke det, man mener. Man mener, der ligger en baby! Det er jo en moralsk opfordring til ikke at sætte sig. Så det her med, vi skal lære at forstå, hvordan fænomener både er objektivt sande og moralsk politiske fænomener, det er jo det, global opvarmning er. Alle de rapporter, vi får om global opvarmning, er jo på en gang objektive og moralske dilemmaer. Ikke? Og det er den her sammenblanding af, hvad politik, moral, økologi er, som jeg synes er så vigtig, og som fordrer faktisk, kunne man sige, en slags tværfaglighed. At vi er nødt til at finde på samarbejder, hvor folk, der forstår sig på det økologiske, altså det miljømæssige, der forstår sig på det socioøkonomiske, og som forstår sig på det ontologiske, skal finde nogle måder at arbejde sammen med, og det er det, jeg synes, jeg er heldig nok til at have været i det her projekt Aura, hvor jeg synes, vi ligesom har fundet en tværfaglig samarbejdsform, som har
forsøgt at kultivere det vidunderlige, det her med, at det er okay at undre sig, og at kunne bruge, at kunne undre sig ved de andres, hvad hedder det, indsigt, og kunne bruge deres metoder til at forstå også det vidunderlige hos en selv. Altså, jeg kunne ikke forstå de her krokodiller, uden at kende noget til, hvad hedder det, feltbiologiske indsigter i, hvordan krokodiller organiserer sig og forstår og relaterer sig selv til deres børn eller deres unger, eller til indonesisk historie, eller til papuanske idéer om, hvad forfædre gør eller ikke gør. Jeg synes, alle slags indsigter er nødvendige, og i stedet for at se de her papuanske animister som noget underligt, så synes jeg, at vi er lidt i båd med dem, fordi global opvarmning eller ulve i Danmark er den her slags fænomener. Det er det, antropologer kalder totalt sociale fænomener, altså fænomener, som på en gang er miljømæssige, politiske, historiske, moralske, ja, også religiøse. Det her med, hvorfor lige mig, hvorfor spiser krokodillen lige mig nu, er jo lidt det samme, synes jeg, af en historisk bevidsthed, som de her mennesker lever i, som ikke er så anderledes fra vores situation, når vi ved, at vores udledning af CO2 vil først have størst effekt i vores børnebørns tid. Vi er jo de forfædre, kan man sige, som nu varetager. Alle vores handlinger er moralske handlinger nu, på en måde, der synes jeg er sammenlignelig med den måde, som, hvis man tror på ånder i Indonesien, er nødt til at forholde sig til krokodiller, både som miljømæssige naboer, men også som moralske fænomener. Hvorfor lige mig? Hvorfor lige nu? Tak fordi I kom, og have en god aften.